Hej YouTube, Niklas her med en server-info. Vi går lige ind på serveren, og jeg har en gæst med mig i dag, så lad os se om det er. Det var ikke, det var forkert IP. Lad os se. Der er end of stream. Se lige om lidt. Og jeg har en gæst med mig i dag. Hej YouTube, det er Tullepine28, bedre kendt som Lærke, som har en storebror, der er på PPcast. Og jeg sidder sammen med hende på Skype, men jeg kan ikke høre hende, fordi jeg filmer med Bandicam. Hun siger hey. Men Lærke, du må gerne snakke til mig, hvis det er, imens jeg filmer. Ja. Jeg gør mig lige selv GM, bare lige, fordi så kan jeg vise serveren rundt. Game modes. Og ja, nu har jeg fundet ud af, hvordan man gør game mode. Og hvorfor bliver jeg ikke game mode? Nå, det gør jeg også. Nogle gange så kan det så godt være, at der kommer noget serverlag. Og nej, I får ikke IP'en, kun mine venner, og I kan lige læse reglerne her. I kan lige sætte videoen på pause, hvis jeg altså vil læse reglerne. Så går man ned her. Ja, jeg er lidt usikker på. Nej, det er ikke en game mode server, men jeg er nødt til at tage game mode på, hvis jeg skal vise serveren frem. Og så Sebastian vil bygge et eller andet deroppe. Det skal vi vist have rykket et eller andet sted hen. Og jeg skal lige prøve at se efter noget, Lærke. Jeg havde sat det der plugin på. Lad os se, om det virker. Det gør det ikke. Sæt 0. Fuck. Alligevel, men håber I vil komme ind og join, hvis jeg altså mine venner. Kun til mine venner, jeg snakker til lige nu. Og der står Lærke, simpelthen. Stille ude i vores mark. Når vi skriver noget, kan jeg høre. Han er kende. Og jo, I skal lære mig at kende, før I kan komme ind, og vi skal være rigtig gode venner. Ligesom mig og Lærke, der er nu kun 2, der er joinet af mine venner, men håber at andre af mine venner ser den her video, og de vil komme ind. Og nej, I må bygge én ting. Første gang I joiner, der må få game mode og bygge én ting. Og så er det ellers bare survival. I får stadig, og jeg kan bande jer, hvis jeg kan se, at hvis I tager game mode på. Ja, vi skal være rigtig meget venner og snakke meget sammen. Og I skal ikke plage mig om whitelist jer. Det vil jeg ikke. Og der står en creeper der. Lærke. Kan du lige gå op på Sebastians tag, der står en creeper? Kan du lige gå op på Sebastians tag, der står en creeper? Og vi har fået bygget en hel masse. Ja, det må du gerne. Og vi har fået bygget en hel masse. Vi kan lige prøve at vise Tullepine 28 fra. Kig bag dig, Lærke. Hej, Lærke. Så. Sød pige, det er hun sgu. Ja. Og heroppe, der er hendes hus. Oppe i et hyggeligt sted, hvor hun er. Fordi vi leger sådan en leg. Eller der er sådan en leg, hvor jeg er hendes far og sådan noget i. Hvor vi leger. Og jeg tror måske, der kommer en let's play. Aner det ikke. Jeg tager lige den creeper, der går der. Dø, creeper, dø. Ja. Men det var bare lige en serverinfo. Og vi har fået lavet. Ja, vi må. Og her til sidst, jeg vil lige sige, at vi laver måske en lille video med faren og pigen. Og hvorfor gik Lærke ud? Okay, men det var i hvert fald en lille serverinfo. Så vi ses YouTube. Hej.